Fald. I dag skal vi spille lidt på Gøs Mod, som XCV, jeg tror det var, det kan jeg ikke huske. Nu skal jeg lige vente et sekund. Nu skal jeg lige se noget her. Jo, så. Ja. Og vi spiller sammen med den hemmelige gæst på livestream. Ikke se vi. Og vi spiller den på hans server. Og der kommer et link til min Steam profil i chatten. Den første der gjorde os større, de får gratis. Det er for gratis super, men ej. Ej, og det er lidt for voldsomt. Ej, det skal jeg pige den første, der gjorde. Nej, Admin. Ah. Jo. Så skal jeg være mod. Hvad vil sige? Hvad? Du ser den grimme ud. Der står... Den ligner bare krem. Se at folk kan se. Få den væk. Nej! Det er laboratoriet! Det laboratoriet bliver helvede. Nej! Det bliver lavet til helvede. Får nu styr på dit hus, Xavier. Det er dig, der leger med det. Xavier, får nu styr på dit hus. Nej, nu. Xavier, dit hus ligner nogle gode. Nej, det er ikke det. Okay, vi skal i admin-case nu. Jeg ved. Kom ud derfra. Nej, jeg har jo. Jeg har solen af på tid. Kom og køb bananer. Køb bananer. Køb bananer her hos mig. Kom, kom her, mand. Fedt da. Hvad er det, du lige ved? Køb bananer. Nej, kom nærmere, og få det skulle hjælpe mig. Nej, den er med spektaler! Hvordan ser det ud, når man spektaler, må jeg se? Jeg kan se din fysikon. Spektate. Nej, du kan ikke stave til mit navn. Det er fordi. Du kan ikke få noget at stave. Det er fordi, nej, det er på grund af, at jeg skrev det. Hvor fuck er det her henne, når det er her, du var? Halløj. Jeg fik det jo i dag. Hvor er jeg også ved på? Jeg vil røde dig til løb lige nu. Nej, stop. Jeg vil røde dig til løb. What? Ej, det er cool, jeg kan se dig. Hvor fuck blev du af? Der var du. Ej, du må ikke flygte. Åh, nej. Åh, jeg spekker, der går, bliver jeg usynlig. Nej, jeg er ikke flere skud. Ikke spektaklet, Lukas, hvis du spørger, hvad jeg skal spørge.
Du må ikke spætte nu. Nej. Det bestemmer sig, hvis du vil. Nej. Det vil jeg skal nu finde. Så spætte jeg nu, kan bare se, hvad jeg laver. Jeg blokerer vejen. Tak for info. Nej, det er sådan. Jeg blokerer det her sted. Ingen må komme ind til mig. Det går for, jeg bare er lidt så spyd. Det går for, jeg skal gøre det. Ja. Siger du alle dine props? Du kan ikke have for... Jeg kom forbi. Nej, nu... Nå, hvor er det så? Nej! Nej! Ja, tak! Hvad? Jeg skal nok finde dig. Kan du ikke? Jo, det kan jeg godt. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Du må ikke flyve, Lukas. Det var ikke fair. Okay. Banke på. Kom ind. Nej, vent. Det er ikke en god idé, jeg har gjort. Nå, nu vil jeg meget gerne være. Så jeg ikke kan komme ind. Håber jeg i hvert fald. Lukas! Du må ikke brænde min prop. Nej! Du kan ikke komme ind. Dammit, jeg kan ikke komme ind. Okay. jeg kan ikke komme ind, men jeg har en anden måde på, at jeg kan komme ind. Hvad er det? Det ligner lort! Oh. Extra protection! Fuck. Case! Fik jeg mig siden. Det her ligner. Åh, ja, nu skal jeg nok få dig. Ja, det ligner en lort på min skærm. Fuck, jeg kan i hvert fald mærke det. Jeg sidder over et hjørne, okay? Tak for info. Jeg blokerer mig selv inde. Jeg vil se. Hvad laver du? Ved jeg ikke siden. Jeg vil lige se dig. Prøv at komme ind til mig. Oh shit. Det kunne jeg blokere mit hoved. Jeg døde derfor. Må du hente? Jeg er nemlig god. Det kan du ikke være, du flyver. Du snyder. Du snyder. Jeg fløj ind. Du kan stå fint, så jeg er for at finde mig. Au, for satan! Nå. Rik. Rik, det er ikke okay. Fedt, der mand. Har fyrer ved. Du må ikke flyve. Jeg flyver ikke, jeg løber. Nå, okay. Det giver mening. Og lad mig være i fred. Næ, nu finder der mig med skudder der. Så er han blokeret. Med mine vinduer. Men så ved jeg da, hvad jeg skal høre med. Et sted, hvor der er vinduer. Ja. Jeg skal lige se dig. Ej, der flyver! Jamen, whatever.
Du kan stoppe nu. Whatever. Du må ikke flyve ind i bygningen, altså. Men det gør jeg heller ikke. Jeg flyver kun udenfor. Så må du godt. Jo, man. Altså bare ikke flyve ind i bygningen. Ej, jeg sidder på kæder, du kan se. Hvordan fanden kan jeg ikke se det? Nej, du går da væk fra det. Jo. Ja. Nej. Åh, du fandt det. Jeg ved ikke, om jeg... Okay, jeg går ud og spektabler. Åh, oh, fuck. Okay, mit fly, jeg står bag en stor blok. Victor, man! Ja. Man skal altid huske at teabag en. Victor! Okay, jeg gør det noget, Lukas. Hej. Hvad er det, HB? Hvor er du nået til at ramme, mand? Hvor er vi fængt så nået til at ramme? Siger du? For crossbow. Jeg er hitman, jeg er en hitman. Jeg er fucking assault, jeg er fucking assault, hvad er det? Hvor er du hitman? Hvor er du hitman? Hitman skal ind i mine rører. Jeg skal lidt den her helt op i mine rører. Jeg vil stå og finde mig. Så dyb, så der er min. Jeg skulle da få fedtere sted. En eller anden dag finder jeg ud af, hvor det er. Direkte mod dig. Tag den! Og den! Der fløj lige i det med den ting. Det kom bare sådan. Ja, det er faktisk effekter. Men den kom bare flyvende. Hvad så? Det gik den så fast i mit hoved. Det sagde du fast? Ja, den måske var fast i min hoved. Lad os ikke kæmpe med granater. Show yourself! Show yourself! Nope! Jeg beder mig til dig! Nein! Åh, cool! Jeg har en ærlig! You're not going to find me. No? What? Ja, den her! Og den her! Og den her! Øj, den er nærmest sendt mig. Kom og løbe, så hurtigt jeg fucking kører. Ej, du ramte min dør! Han ramte min dør! Så jeg ville faktisk dø alligevel, fordi den ville flyve det tilbage. Lær det! Nej, det er jo ikke med! Kom jeg efter dig? Eller jeg kan ikke slippe på dig. Okay, jeg kan slippe på dig. Okay, jeg har ikke slip på dig. Oh. Nej! Nej! Jeg er så bare ikke, at du tog på dig. Now, do I have ammo?
vigtigt at kunne vide, at jeg er i gang. Nej. Så kommer jeg ind til dig. Nej. Kom ud. Nej. Ud og blive han. Ud. Okay, han var ikke den. Kom tilbage. Oh, nej, jeg finder den lille plads. Oh. Hey Lukas! Er du der? Nej. Nej. Nu er jeg fandme. Du fløj. Nej. Eller hej? Ej, det der var snød. Du flyver jo bare, Lukas. Ja, fordi det går ud på, at du skal finde mig. Nej, det gider jeg ikke. Du går lige rundt og finder mig, fordi jeg gemmer mig for dig. Jeg kan ikke have andet end lægger granater der, hvor jeg har været. Ja, det er så lejligt. Jamen, der ligger granater rundt omkring, hvor jeg er mistet på faktisk. Hvor jeg faktisk siger, nej, jeg gemmer mig. Jeg kan ikke lide det, fordi et eller andet tidspunkt, så er du tæt på mig. Så man lige et skud komme efter en. Jeg kan ikke lide det, for et eller andet tidspunkt, så kommer du for døren.
Jeg kan sige, at jeg gemmer mig. Oj. Nej, jeg kan spamklikke bomberne. Du har... Jeg har ikke andet hex-XCV. Jeg ved ikke engang, hvordan man får... Du har godt på. Nej, jeg har ej. Jeg stod på dig, den sagde 100 liv. Nej, jeg har 90 liv. Ja, okay. Okay, 100. Jeg må have flere bomber, end du kommer. Eller, du ved jo engang, hvor jeg er fra sig så. Det giver mening. Okay, der gik min person bare i ring pludselig. Kom her på! Øj! Springer mig. Det springer jeg mig selv. Jeg har to liv tilbage. Seriøst? Åh, oh, Amu. Okay. Hvorfor TP'er du til mig? Jeg TP'er ikke. Kan I chatte? Nej, men hvorfor flyver du så? Jeg skal jo lige have en chance for Amu, er det jo. Fordi at du ikke bare det er en chance. Jeg gider ikke at lave noget. Ikke se det. Her, tag mig om. Har du slet ikke den der handicappede person egentlig? Nej. Åh, det var faktisk sjovt med den der med laserne. Den der overvågningskameraen. Fuck, det er nu. Nå, det er det. Det er dit wallhack. Det er et wallhack. Men det lader mig slette. Jeg har bare gået ind i E2'en. Åh, jeg har fundet den der vilde med det der overvågningskamera. Jeg har fundet basen. Du må hellere passe på, at se, hvad ellers måner du ind. Jeg hjælper dig over til mig. Jamen, din prop der, den spawner også ind. Du når lige præcis at hoppe. Ja, lad mig lige mit prop. Har du slet ikke den der overvågningskamera? Nej. Lukas, det her. Det er klart, at jeg er sådan, jeg skulle... Ej, lød. Hvad fanden er der kommet den? Hvorfor fanden er vores post allerede kommet nu? Vi skulle først have vores post i går, okay. Ej, de lød sidder alle. Så tager vi posten med ovenpå til min chef. Jeg er bare rigtig blød. Jeg kan lige sige, at jeg sidder selv. Hvad fuck var det? Det er der, jeg går! Hvad var lige? Chef! Din poste... Chef! Lad nu være med at spille chef 2! Din poste er kommet! Men jeg skal lige have en grønnesvorn. Chef, vi kan godt høre, at du spiller til F2.
banker tilbage. I kan bare smide den ud. Okay, chef. Vi leger bare, at I troede, det var. Okay, så ved jeg alt, jeg skal ud. Jeg skal have en cola, sådan der. Og så kommer jeg bare gå ned. Hvad så? Jeg skal have en tid. Ja, det er gundt. Jeg ved, at Charlotte er sådan der. Okay, hvad for en tid? Kan du se, hvor jeg kommer ind og tror, jeg vil? Ja, du skulle have en tid. Hvor fanden er det andet? Ja, skal jeg bossen? Ja, det er Lukas. Simpelthen det, hvor jeg sad over i det her hjørne. Jeg kunne bare ikke have det her. Okay, jeg skal have tid sammen med bossen, og jeg skal tage med. Det får du lov til. Du skal bare sætte dig ind i vinterrummet. Så går jeg lige op til chefen og spørger, hvem det nu er, der skal have en samtale med ham. Okay, det er ham. Ham der. Jeg sidder, hvorfor sidder jeg inde i min? Næste er Xavier. Vær venlig så godt til chefen. Ja, goddag, boss. Jeg spotter lige en combine. Nej, du skal ikke spawne en combine. Nej, ikke en combine, jeg mener ikke. Jeg får mister. Det sker, når du holder E inde. Oh. Så kommer der et udrupstegn over dig. Er det godt? Mhm. Ja. Oh, fuck! Jeg kommer til at trykke R i stedet for E. Flot arbejde. Ja, tak. Jeg er rigtig stolt. Lad mig med at tage fat i mig. Ej, du må tage fat i, at der er ikke nogen mennesker. Ja, og nu kan jeg måske ikke finde den igen. Det var ikke med vilje. Du skal være heldig, for jeg fandt den. Nej, det var sgu bilen. Så går op med dig. Og lad være med at ligge her. Okay. Du må ikke gå i din bil. Jeg er til tanken. Jeg skal tanke. Jeg skal lige have... Jeg er postbud, og der er en pakke her, der ikke er samlet op. Hvad det? Fanden er det? For noget, mand. Jeg har sagt til dem, de skal putte pakkerne i.
Jeg har ikke bare smidt dem ud fra huset. Jeg mister livrejden. Altså. Nej. Hvad fanden er det, der spiller til at stå der? 1-0! Skal vi ind med den? Han sagde, ØØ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 Ø
Det må være noe galt med den her. Fyk dig, mand. Nå, bossen, han var bare bossen henne. Fuck, er den bossen, mand? Dumme mand. Jamen, du er træt. Nå. Dum pok, mand. Så er det ikke engang den her pakke, det til. Åh, det er sådan noget. Den er no-kill, ej. Åh, det er ikke det rigtige sted, vi grøn. Så er det ikke tanken der. Det var ikke engang tanken. Nej, jeg fik hjælp. Nej. Nå, så har vi ingen pakke alligevel. Mærkeligt. Men jeg skal lige finde tanken. Jeg ved det, jeg skal bare lige finde tanken. Nå, imens skal vi lige putte pakken med. Nej, jeg må bare spille til aktor, så. Nå, må du kraft. Dem stop, mand. Den musik, den. Det giver mig spæt. Og så kører vi. Bare lige gør det selv i godt måde, så. Så er du på motorvejen. Jeg fandt ud af det. Den overlampakke derovre, jeg har sagt til Post Danmark, at de skal ikke bare smide pakkerne i den. Jeg har sagt til Post Danmark, at de ikke skal bare smide pakker random sted. Altså, så dumme skal de jo heller ikke lige være jo. Derovre, man. Oh, fuck. Det er vegan.
Nu ved jeg, hvad der er galt. Fordi det er den her del om. Den skal lige svare sig sammen. Jeg kan prøve lige at se, om du kan komme ud bagfra fra en af hjørnerne. Det kan jeg. Okay, det andet hjørne. Nej. Nej, ikke dernede. For inden. Nej, der er en bil. Nå, no, det kan du stadig. Shit, man. What the? Oh, fuck. Okay. Er du okay? Ja, okay. Den computer, jeg skulle have afleveret, den er i stykker. Jeg kan ikke se, vi har taget dig lige lidt sammen. Stille, det var mig. Jeg prøver lige at finde en lidt mere sikker bil. En bil er meget mere sikker med pakker. En bil også kan køre med pakker endda. Lille fikker, lille. I'm a snake. Lukas, I'm a snake. Hey. Ah. I'm a snake. Fuck it, dude. Fuck it, there was one. Oh, ikke meget for den her. Det kan vi ikke, fordi det er ikke stort nok. Så er det ikke stort nok, til vi kan flyve. Så skal vi have et map, der er meget større. Ja, det er. Nå, så må jeg teleportere med pakkerne. Shit, mand. Det er der ikke. Shit, en bil lidt der. Nå, så må jeg teleportere med mine pakker. Så må jeg teleportere med mine pakker. Det er der. Hvor er min pakke henne? Jeg kan kravle. Hvor er du? Kravler! Den her stol, den skal du sætte ind. Jamen, jeg kan ikke få den til at stoppe med det der. Drej rundt nu. Hvad for en knap skal jeg klikke på, for at den stoppe? Jamen, jeg kan stå her i midten, tror jeg. Og så tror jeg, at du skal sådan gøre, så jeg kan sådan. Ja, men den her skal lige stå stille. Nu er jeg. Og så tror jeg, så går jeg ind i. Vi har i hvert fald E2, så du burde pludselig komme ind i den. Okay.
Det burde ske. Nej. Eller er det ikke noget, man skal sidde i stolen, og så kommer man faktisk ind i den der? Er det ikke noget med stolen først i? Jeg prøver. Hvor blev du der? Sådan der, nu er jeg fri. Hvad er der? Jeg skal nok ikke lige hente. Hvorfor er der et hjul på båden, der? Ej, Lukas! Du så fast? Okay, lad den være, lad den være. Nå, nu ved jeg det. Det er fordi, den er kommet herude nu. Okay, så vi fjerner den der. Sådan der. Så sæt den op i, Xavier. Sæt mig op i. Sæt mig op i den, Xavier. Jeg holder ikke inden for drejder. Eller løb. Hvad jeg ser jer sammen? Wow, man rører faktisk ret langt væk. Since we come! Og vi kommer til spawn 2. Nå, der gik den sindssygt. Den er gik den sindssygt i stykker. Ja, jeg har en båd! Har du ikke et map, hvor der er vand egentlig? Jo, skal jeg finde et map, hvor der kun er vand? Jamen, det er bare lige om... vi kan... hvad hedder det? Åh, skal jeg tage et startermap, når der er vand? Ja, det er der startermap der, hvor der er vand i. Men først skal vi lige dubbe den her. Vi skal først lige have den dubbe, sådan til vi har den. Nej, jeg kan ikke dubbe den. Den siger en advanced duplicator 2 is pussy. Så den er optaget. Nej. Så har vi været gemt. Lad mig lige test. Så skal vi på ubådetur, eller bådetur. Ja. Ud at fiske. Vi skal ud at fiske. Ja, og så skal vi spawne fisk.
Åh, det ville være fedt, men det har vi bare ikke. Vi har ikke sådan en måde. Ja, min siger, at jeg sender en klang info. Live rap. Jeg bliver lige på halvdagen. Nej, jeg venter på dig. Ja, for at være sikker på, hvis den nu kan flyde. Ja, og så lige noget andet, der... Vi skal lige have den her på os. Den er også meget vigtig at have med i går. Ja, han er noget, der spiller musik på. Vi skal lige have den svejset på, så skal vi ud på ubådtur. Ud på bådtur, og jeg må se, der er med, altså det er kvinde, det er venindetur. Lad mig ikke gøre det, jeg er hurtig. Ja. Det er det, du bare spammer. Ja. Okay, vi er kun. Jeg er vand i den. Hvad siger jeg? Går! Jeg, nej, nej, lyt og stop! Jeg går! Jeg går! Vent! Fisk! Jeg er en fisk! Ikke se, jeg offrer mig til højen for dig! Nej! Dun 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 dun. Dun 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 dun. Jeg er en haj. Dun dun. Dun. Nej, jeg er en haj, ikke sikkert. Nej, det er kedeligt. Dun dun. Det gider jeg ikke. Nej, ikke sikkert, jeg falder lige meget, når det hjælper. Ah! Hey, hey! Nej! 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 Jeg har en fed idé, jeg har en fed idé. Jeg styrer båden. Nej. Er du klar? Nej. Ja. Det er det. Jeg tror, du skal være helt op. Oh shit! Fuck, den var kraftig! Den drukner! Den fik dig! Shit! Det er ikke en... Jeg har den! Det har du så ikke! Nope! Hvad vil du have? Jeg får masser! Jeg har den! Jeg har den! Det var den, der faldet under vandet! Jeg har den! Nope! Nope! Kom her! Den tog under dig! Den tog under dig så meget! Jeg har den! Jeg har den, Jukka! Den tager fast på bunden! Du må være død nu! Nej, jeg kommer her! Nej! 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 Jeg tager den lige midt ud på vandet! Kom tilbage, bud! Er du med? Hvor er det helt tæt ved? Jeg har den! Jeg kommer lige med den.
ikke igen. Nej, den er enig. Den er enig. Jeg kommer ikke til at holde dig. Nope. Nej, jeg kommer ikke til at holde dig. Jeg kommer ikke til at holde dig. Åh, fuck. Et farve til tid. Nej. Nej. Slut. Nope. Ja, nej. Det er også bare tvogling. Ja, ja, jeg har fået den. Ej, det er fejl. Åh, oh, shit, åh, oh, fuck, den rigtig af mig. Åh! Åh! Så flyver den direkte over dit hoved. Den anden kryber der bare. Jeg har den. Oh, ja, jeg undgår dig, nej, fordi jeg vil gerne se, om du dør af det der. Nej. Jeg har på. Nope. Hvor er det? Oh my god. Jeg var tæt på. Jeg får efter lov at være. Jeg kan se dig. Jeg kommer. Ja, okay, kan det. Jeg skal lige gå op og tage, hvad kan jeg prøve med den? Nej, vent lige, Lukas, jeg hopper herop. Jeg kommer nu! Nope! Den skubber dig! Jeg kan ikke komme op! Den skubber dig! Den skubber dig så meget! Båden tøvner dig! Nå, så smutter båden uden dig. Tilbage af båd! Hvad er mig? Nej, båd! Det går op på land! Tilbage! Nej, jeg vil op på land, og det er nu! Åh, der lå en backflip! Kom tilbage! Vi skal ned i det dybe vand sammen, kom! Kom helt ned i det dybe! Så er vi ned i det dybe! Nej, det gider jeg ikke! Men nu skal jeg så ned i det dybe! Den flyver bare hele tiden op! Så nu skal den lige opgradere, nu får den en opgradering, fordi du har klaret alle levelsene. Og sådan set er det sjovt. Så nu får du, nu kommer der en til på hver. Jamen, så har jeg musikken på. Godt. Hey, Lukas. Ja. Du har klaret det ene level, så du får to på ved hver. Hey, Lukas, Smid om der bare mand! Jeg er fri! Jeg er fri! For vandet! Pis! Jeg har den! Så! Nyt lavet! Nej, det er ikke det. Du skal overleve. Jeg overlever også. Ikke se hvad? Nu er den fra dør, nu kigger på den anden side, og hun er ved at være rigtig træt i hende. Den flygter bare fra dig. Den er sådan, nu skal jeg op og have noget skønt. Jeg skal op. Den sidder bare og leger på sig selv. Okay, ikke se hvad? I level 2, så skal man være på den. Man skal være på den. Nej, jeg skal det ikke nok.
Er det gang med noget? Jeg værer på den, du skal have med musik. Nu skal jeg have noget spids. Spids? Mhm. Jeg må ikke, det er bare. Nej, det gør du ikke, fordi der er altså to. Det skal også være inde i midten. Det her, det er den ekstreme bold. Oh shit, den røg væk med det samme. Arne. Er du stadig på den? Nej. Jeg burde være på den, jo. Så venter vi til, jeg kommer på. Så kan vi blive lidt. Fuck, er du? Jeg kommer på nu. Kan man lige nope. Oh, fuck! Jo, den skuffer dig med. Jeg skal ud i vandet igen. Ej, du skal ud i vandet igen. Den skal ud i vandet igen. Hvor er den henne? Den er i luften! Jeg har lige lavet et skilt, vi skal have herovre. Det skal jeg da strege ned den. Den der står smart dog. Det var der ikke meget smart dog i. Smart dog. Ej, det er ikke smart dog. Det kan jeg allerede sige, det er det ikke. Jeg prøver at finde et eller andet, der kan være på vandet. Du skal være på. Jeg har fundet et skib. Et kaptajnskib nærmest. Wow. Nå, det der. Ja, det er det der. Det flyver. Det flyver faktisk. Ja, det er det, jeg sagde. Hey, kaptajnskib. Der er kaptajnskib. Midt. Nope. Midt. Nå, så kører vi! Hvor har tegnet taget? Og nu har jeg også fundet den. Xavier. Ja. Vi er militæret. Vi skal have en militærhelikopter. Kom så. Så flyver vi helikopteren. Fuck, den er ikke der. Jeg sidder her bagved, så jeg kan. Åh, der kan faktisk være noget på den. Nå, ja. Så kan vi svære sådan noget fast til den. En tank. Jeg har en tank. Okay. Tag den lige lidt længere op. Hvorfor den virker faktisk. Godt. Sådan der. Ja, længere.
Han der. Bare lad den blive der, lad den blive der. Kom en tag. Shit, men det gik i stykker. Nå, rest in peace. Velkommen til Drag-RP. Er der endda nogen, der joiner? Ja, inviter alle dine venner. Har jeg ikke nogen, der spiller B-mod. Bare inviter dem, du ved, der har det. Har ingen, der har det, undtale dig. Hvad er grunden, den her? Oh, fuck! Den har ikke grædt. Lukas? Mm. Hold dig væk fra mig. Hvorfor? Jeg har bare været til at komme over til den her, jeg har ting her. Hvad er det, jeg vil sige? Jeg vil bare sige, at jeg kan flyve. Hvordan får man op i luften? Mediefjøl, det... Og E2'en henne? Der er en E2, der gør det der. Men hvorhen er den? Der er altid en E2, hvis det er sådan noget, så er der altid en E2, der gør det. Jeg har fundet et rigtigt skib nu. Hvad så vi har fundet? Jeg har fundet en drone. den her skal ud på vandet. Hvad så vi har? Den drukner da godt nok allerede, mand. Den er både ikke engang været i vandet. Jeg skyder de ting, jeg spawner her, fordi jeg vil faktisk gerne finde ud af, om den her kan flyve. Nej, jeg flyver. Jeg skal bare flyve med. Fuck, hvor den er dårlig bygget, ikke? Ja, den er dårlig bygget, ikke? Jeg kan ikke engang komme i den! Vil jeg skyde den? Nej. Åh, nej. Hvordan styrer man den her? Sådan. Den er lort. Skyd den. Nej. Værsgo. Okay. Der var en bombe inde i den. Der stod på sig styrt. Ikke skyde den her, når det kan hedde. Men nej, jeg kan ikke. Okay, det kunne jeg godt. Flyv! Hvad er det, du kan flyve, når så vil jeg flyve? Jeg har fundet en båd, faktisk en lille model, tror jeg, af Titanic. Ja, en lille model af Titanic. Hvis du sejler, skal jeg bare skyde den, så det kan lade mig, at det synker. Der er en tø inde i skyden. Det synker! Der er der faktisk ikke sikkert, den sprunget. Fuck, det er sjovt. Vi har fundet et ubåd! Den må du ikke ødelægge. Du må ikke ødelægge den. Jeg skal ud og sejle nu. Jeg har lang vej ned her. Ja, jeg har været at flyve med. Og jeg har den her ende til at flyve med. Må se, hvad du kan få. Ej, men den er uret vej som en k***. Vil du lade være? Hvad det? Hvad er det her? Du skal ikke ødelægge det her. Jeg ved heller ikke, om det kan, men du skal ikke. Er du selv på uden at flyde i vandet? LOL står der. LOL.
yellow. Yellow. Skud den. Nå, det kan jeg ikke gå i stedet for. Jeg må skyde sig. Den her kan jeg få ned at flyve. Nå, den er allerede fløjen. Den flyver allerede meget. Lad være med skyde. Skyde! Hey, jeg flyver meget, Lukas. Kom, Lukas, vi flyver. Jeg skal lande. Jeg kan ikke lande. Jeg kan ikke lande. Nu er det kommet over. Det er for sent, jeg prækker et ben. Så flyver vi. Det var sgu hurtigt. Du er væk. Nej, jeg sætter et sæde på. Jeg sætter et sæde på. Jeg sætter et sæde på. Du må ikke flyve den med den endnu. Jeg gør ikke det. Den er no collider, seriøs. Hvad er den? Ja, vent. Hold stille. Hold stille! Den er ikke no collider. Jo, jeg ånden no collider den lige. Hold nu stille. Okay, den del no collider. Den del. Den del er også. Jeg kan flyve gennem hovedet, hva? Du kan bare få gennem hovedet, hallo? Nu styrer jeg en del. Jo. Jeg styrer. Shit. Men vinger er lidt godt. Det er lige meget. Vi sætter hovedet normalt. Så kan vi lade, som om det er dig, der styrer. Okay, flyv lige under den. Fordi jeg kan ikke sætte den på. Jeg kan ikke se, om jeg er under den her. Wow. Du kommer til mig. Jeg kan ikke unlock-lade. Jeg klikker R. Okay, prøv lige at spawn en ny. Og lad den blive vandet, Nej, du må ikke sætte dig i den endnu, før jeg gør det. Okay, og nu kan jeg lige alting. Den her er ikke nu kan jeg. Jeg ved ikke, hvad det er, for det hedder mit der på en. Og så er ikke min nødvendig vej, så jeg ved ikke. Jeg tager på, at du rimer op, når du... Okay, vi sletter den lige igen. Og så spawner du den lige igen. Og så sætter jeg den på, imens den er nødvendig. Nej, det er den ikke nu. Op med dig. Åh, nej. Okay, nej, den røg direkte af. Jeg fryser den lige hurtigt. Ja, okay. Ja, okay. Man! Fire! Sgu ikke godt for noget. Wow. Hey, nej, du er min privat flyver, ikke Seva? Du er min privat flyver, så når jeg skal flyve, så skal jeg prøve dig. Det er ikke et privat rum. Jeg er bare herude. Nej, kat, kom nu, så er på mig. Yep, så går jeg så. Åh, der er ikke. Jeg skal ned på græsset. Njævn! Ej, det flyver allerede! Så skal jeg på arbejde. Jeg kan også være ude med
arbejde. Skal du hjælp? Ja! Det ser ikke så godt ud, det der. Jeg skal med op, skynd dig. Jeg skal med op. Jeg har ikke lært at svømme. Jeg har ikke lært at svømme. Åh, den er blevet afhængig til vandet. Nu skal du med op. Jeg er på mig, så skal jeg holde dig et øje med dig. Amaya! Opa! Når du kører ind i døren, så bevæger mig. Nu har jeg gjort dig! Tak! Ej! Jeg kan ikke hjælpe dig, jeg kan ikke se dig. Så, det er sådan noget. Ja! Woo! Jeg har lige glemt, at jeg ikke kan svømme. Hvorfor kan du vand, mand? Jeg kan ikke svømme! Jeg er under vandet! Hvad kan du? Er du helt nede i vandet? Ja, jeg handler på. Ja! Ja! Skal du have bil med op? Jeg skal op på mit hus igen. Ej, jeg kan stadig køre, jeg er under vandet for mig. Jeg er min travest, så. Her bor jeg. Der kan bare skyde ind i det. Ewa. Hvordan vil du så have skidt? Jeg åbner fætting derom. Borgmesteren! Borgmester! Jeg kan bare høre det der! Borgmester! Kom igen! Jeg siger ikke lige, at den er 18. Du skylder efter borgmesteren! Nej! Jeg vil sige bare, at jeg kan spille. Jeg vil bare tænke, at jeg kan spille, når jeg kan spille. Åh! Åh! Jeg kan godt lide at prøve at stadigvæk. Hvad er jeg har brug for din hjelm? Rand mig i røven! Så åbent ikke. Jeg vil lave et projekt. Projekt. Lad mig være. Det er et godt projekt. Wow, ikke se mig. Nej, jeg vil være. Ej. Kom, du skulle stadig igen. Jeg er smidt. Nej, du kan ikke tage dem sammen med mig. Wow, ikke se, vi er seriøs. Hvis jeg skal udelukkes.
Jeg vil stadig kigge ind i den mur, ej, jeg glæder mig. Hvordan? Ah. Oj. Oj. Nå, så er det i gang med arbejde. Så lyder op med arbejde. Du sidder bare og tænker, måske skifter han mig ud med nogle andre droner. Ja. Der var han var væk, Helle, du blev fyret. Jeg bliver jo ikke fyret. Nej, du er ej. Og så sagde vi, du spurgte mig om, har du skiftet mig ud med nogle andre? Har du skiftet mig ud med nogle andre? Nej, jeg har sgu ej, mand. Det er bare et projekt, jeg vil lave til min lærer. Eller, til mine børn, men jeg. Jeg vil lave et projekt for dem. Har det ikke. Hvis du lader være med at skyde efter mig det hele, må du gerne se på seng. Jeg skyder på alle bygninger. Du må gerne se mit projekt, jeg har lavet til min børn. Ses. Hey, der er min stol. Jeg kan godt tage ud. Ude var en dør. Tak for, at du sagde det. Vi kan se, at vi er. Lad nu høre. Lad os se. Se, lad være. Det er søjt til ham. Det er bare kedeligt. Jamen, jeg skal lige om lidt bruge det, hvis jeg finder noget, jeg skal teste jo. Så er det, jeg skal bruge det også. Jeg skal bare flyve rundt i en rundtår. Jeg har en dag i valg. Det er her for mig. Nå, det er noget. Det er det hemmelige sted. Ja. Hvor er min drone henne? Jeg skal bruge den. Så kan du for mig. Hvad skal du hen? Op på toppen. Det er jo den øverste sal. Det er ikke den øverste sal. Tak. Jeg tror, det er mest ikke damage. Kom her og se! Hvor blev du af? Hvor blev du af? Jeg røg ud! Jeg brød på mig! Det er så magi! Lige pludselig er jeg bare væk! Magi? Så du bare, jeg var tilbage! Jeg kan bare se, jeg kan bare se jer. Ej, jeg lander perfekt! Okay, jeg kan ikke ramme. Hvor er min ting henne? Åh, så.
måske. Lukker du øjnene? Nej. Lukker, så kan du ikke gøre mig. Laboratorie. Nej, ikke mig. Hvorfor tager du den der med? Jeg sidder i den der lige nu. Nej. Kom du ind? Ja. Ses. Bare sid ind. Nej, sid nu bare. Okay, din drone må komme ind. Din drone må komme ind. Åh, du blev med en backflip! Ja, og det er ikke så sjovt at se på. Baglæns. Den der. Ej. Ja, okay. Må vi stå der? Det sidder der, hvis jeg ikke får lov til at stå. Hey, Troen, vi skal lige have lidt privat til, vi skal tale. Mig og ham der. Jeg fryser dig. Værsgo. Okay, nu skal vi til at tale. Ej. Nej. Nej, ikke se ved. Vi sagde, du var ved din egen balkon, her hvor du boede, og så sagde vi, at du bare pludselig så raketter flyve mod dig. Oh, jeg kan bare ikke gøre det, fordi de gider ikke regne det. Okay, se her. Jeg gør lige sådan her. Du er ikke godt, Mordica? Jo, jeg er godt. Tror jeg. Tror du. Godt.
Det flyver bare direkte ned. Du tænker bare, hvad sker der ved min verden? Vi sad du på messerne, så hørte du bare begynde at høre en masse eksplosioner. Oh fuck. Det er ikke det, ikke? Oh god. Og så hørte du, hvor mange der skrig ned i byen. Vi bliver bombarderet. Og så så du, der var en, der stod over en bygning og smilede. Hvorfor er det ikke? Jeg kan ikke se dig. Så du lige det, der skete? Ja. Vi bliver bombarderet alle sammen. Jeg blev til at putte med min store maskine. Og så du pludselig nogle raketter over din egen bygning. Så kiggede du bag dig, og så du raketter oven på din egen bygning. Og jeg hælder op på mit tag! Wow! Åh, det er så gode. Det er masser af sejlede, når det. Nej, vi satte jo fyrkeri! Vi satte jo nytter, og du har masser af fyrkeri, du vil have affyret. Fyrkeri! Vi har masser, vi har 200. Så det er det, burde være på, hvad er det, vi har sagt? Nej! Vi har sagt. Det var din nytårssang, du selv havde lavet. Og du så, at der var en, der stod klar til at affyre raketterne. Nej, ikke se, hvad vi sagde, du er Hitler. Hitler kommer til at bombardere sig selv. Jeg vil sidde på min egen bombe. Kan jeg sidde på min egen bombe? Ja. Jeg sidder med den her. Giv mig hænder og lykke, Lukas. Og så skudde vi alle sammen. Og så sad jeg det her. Du har også siddet i. Du sad i andet, du sad i et helt andet. Nej, det var da godt tak med det der fast. Ja, jeg skal have noget med musik. Ha! Jeg sitter, jeg eksploderer. Jeg kan ikke høre noget på musik. Jeg er Hitler, jeg skal styre den her by, og jeg skal... Ah, virker det? Ja. Vi sætter hver vores raket. Min er regnbureau. Okay, der er blevet den ene. Men jeg ser den samme af. Vent, jeg har kamera! Vent, det betyder, at jeg kan styre den. Og så jeg kan styre den. Du kan forstå, at jeg kan styre den. Hvor sidder den fast? Du har ikke unfrozen. Ja. Vi er klar til afgang! Jeg kan selv styre den. Jeg styrer den lige nu. Jeg styrer den. Okay, vi sagde, at jeg spawner præsidenten herover fra Danmark. Nej, fra Tyskland, og det var dem, vi bombede. Nej, det er vi også. Skal jeg prøve at fyre til dem? Så vi skal skyde dem. Vi skal skyde soldaterne herover. Fire! Hvad er det? Jeg kan ikke flyve opad, for det er nederen. Kan man overhovedet ikke? Og det er ikke. Jeg har en idé, Xavier. Jeg ser her. Spawn den igen. Men jeg skal se up arrows, down arrows. Don't forget to upgrade my chemistry. Up, down, then. Nej. Jeg har ikke nogen måde, at jeg op. Hvad kan vi ikke lære sådan en? Nej, vent, vi kan bare spawn den heroppe fra, jo. Nej. Ja. Klar. Jeg fik dem faktisk. Og klar, oh my god. Du fik mig. Gjorde jeg det?
Ja. Oh my god! Hvad? Det er bomben! Hvad fint så du? Der er slet ikke én, der overlever. Der er slet ikke én overlever, så. Men jeg får også op på den her. Så kan jeg ramme. Nej, Lukas! Jeg skal nok forholde nu. Der er én overlever. Jeg skal nok forholde. Åh, fuck, den gider jeg ikke at sidde. Hey, han gemmer sig fast endnu nærmest. Nå, den gik direkte i stød. Jo, det er min. Fløj direkte ned mod os selv. Bombe! Han lever, han er på sådan. I kan ikke ramme mig. Nu hvis jeg skal lave en nede for græsset. Kopper han selv, så kan jeg flyve. Nå ja, vi skal lave en rampe. Nej, det er ikke det, jeg tænker, du kan lave. Tæerne. Og så skal jeg prøve at lave den. Nej, vent, vi kan egentlig affyre dem herfra jo faktisk, fordi det er en bakke. Det var ikke godt. Det var min. Jeg bliver ved med at spille det. Nej, helt nede for bunden nede. Han skal være helt hernede. Der? Ja. Nej, den flyver videre. Jeg flyver bare under. Der er bare stol over det hele. Ja. Lukas! Run! Det ser sejt ud! Ikke se, hvad du skal se det, når de lander i vandet. Prøv at komme herover i vand, til vandet og kig. Jeg holder kamera. Jeg er herude nemlig. Nå, kom ind til mig. Okay, vent lige, så jeg flyver ned. Jeg kommer ned den rigtige verden! Okay, kom herover og hold kameraet, fordi så ser det meget mere flot ud. Hvor er den? Jeg er herover. Hvor er den? Nej, ikke derover. Jeg ved ikke, hvor herover er den. Det er en kongevej. Hvorfor er det bare lige med herover? Her er jeg. Så skal du flyve. Ja, han er skadet efter dig. Okay, hold kamera, fordi så ser flot ud. Så skal du se, når du faktisk flyver ned i vandet. Jamen, jeg skulle lige lidt ind. Ej! Er det noget, ikke? Noget, du ikke kan se det? Nej, fordi jeg var i gang med at... Jeg er klar. Flyver. Jeg vil se over på forbrugen, fordi så ser det flot ud, synes jeg. Og det er også mig, også. Jeg kører. Og så kan man nemlig lige præcis se eksplosionen ned under vandet. Ej, jeg har en idé. Vi affyrer kraketten efter combine. Har jeg siddet på den? Jeg flyver ham! Spawn 2! Spawn 1 til et eller andet sted, jeg ikke ved hvor. Og så skal jeg finde ud af, hvor han er, men du må ikke være under broen. Det går jeg ud til siderne. Jeg spawner 2. Godt, alt for meget. De flyver op! Hvorfor gider de ikke nu? Boy. Okay, der var han ikke. Men jeg vil kigge under vandet. Oh my god, det var faktisk noget. Gjorde du? Ja. Lange, den flot, flot.
herovre, eller? De gider ikke eksplodere under vandet. Okay, han skyder også. Okay, du skal spawne en lige ude foran dem her. Et eller andet sidder ude foran dem her. Ej, du kan sidde der så ikke. Nej, fordi så skal du sidde i den, nemlig at blive offret. Jeg orker ikke at gøre det. Vi hader dig alligevel. Det her er rullehovedet. Ikke nu. Det var ikke. Det var ikke dig. Jo. Du er den første, der sprang i luften. Ej, hvor det ser sejt ud! Ej, nu er ikke der det. Ej, hvor ser det det ser faktisk ret sejt ud. Det var den ene. Og der bliver den næste. Dem der kunne jeg faktisk godt lide. Jeg kan ikke ramme dig, ikke se mere. Jeg kan ikke ramme din bil. Nej! Kører du under vandet? Ja. Åh, du rammer mig! Ramte jeg? Det var lige præcis der, hvor jeg sad. Lige her. Hvordan var det der muligt? Jeg skulle nok skyde dig, ikke se. Åh, det er en bil, der kan få i stykker. Du skyder ikke min tag. Jo! Det er så precious. Du er ikke min tank! Den flyver over din tank! Fuck! Er min tank væk? Hvad er jeg på? Seriøst? Kør bare under vandet! Jeg frugter! Det fik du ikke lov til! Hvor er jeg nu? Det ved jeg skal væk. Du er et eller andet sted. Fortæl, hvor tanken var. Fuck! Far du bare nu? Nu har jeg ramt ikke. Hvor er den her? Nej, den var ikke direkte under vandet. Se, Sofian. Hold mig. Yes! Du var så tæt på! Fire! Det var pænt skud! Jeg kan lide, det var bare BOOM! Headshot! Jeg kommer herop, far, det kommer ikke til mig. Ej, hallo. Jeg tror, at de er så tæt. Oh shit! Oh shit, there's a coming a tank! Jeg klarer det! Jeg skal bare klare det! Woohoo! Nope! Nej, Ea! My god! Ej, den flyver! Prøv se, du gør den der ting! Kan du flyve højde til, jeg først kan ramme dig med sådan til, du kan flyve lidt i højde. Nå, no! Det er svært at styre, Lukas. Det er bare svært at flyve, du skal holde. Nej, hvordan kan du så holde? Jeg ved ikke, om det er svært at flyve. Du er så tæt på. Den flyver lige igennem dig. Men jeg er den okay? Jeg er i god mode.
Wow. Hvad er du henne? Jeg kan ikke kramme dig helt. Jeg prøver også. Nej! Oi! Fuck, det er sjovt, at vi skal have helikopter. Er det så sjovt her i virkeligheden? Nej, okay. Den rigger en råd. Kan jeg huske? Lækker lige lidt. Ja. Jamen, det er fordi, du skrev til en på Steam lige nu. Ej, den sprang lige med det samme. Jeg skal lige skrive sammen igen. Hvem skriver du til? Jeg ved ikke, hvem man er. Jeg skal også lige invitere nogen på Steam. Nå, det er ham her, der hedder Jonas. Det er altså mit navn. Lukas, hvor er du? Hvor der? Har du sendt til det her? Det er mega sjovt. Er den sjov styr? Ikke se, hvad. Men har der shift inden du går op af? Jeg skal lige se, om jeg kan dubbe dem nu. Ja, nu kan jeg dubbe dem. Kan du huske, at vi spillede gamer på din server? På min server? Hvad mener du med det? Nej, ham her er sådan. Havde han også en, eller var det en ægte en? Han spiller du med Lukas? Ja. Yeah. Hvem er det? Det er ikke, der hedder Jonas. Nice. Han, jeg tror der har været for langt. Nå ja, ham der havde også sin server. Er han stadig med, eller? Hvad? Men den var ikke så god. Hvad skrev han? Han spørger, om du stadig er med, eller han skrev ikke. Hvad skriver han nu? Du ser ikke se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet en handicappebil. En handicappebil. Ikke se, hvad. Ej, det gik for stærkt, det der. Det gik alt for stærkt. Han var sådan, æh, stærk turbej, mand. Du er så rød. Jeg er handicappet, lad mig være. Jeg vil også selv være. Hva? Kan jeg ansøge over Steam? Ja. Nice, han vil ansøge. Jeg skal nok sende dig det hele, når han har gjort. Jamen, jeg har en duplikation. Ja, vent. Jeg kender en hjemmeside. Vi tager bare lige den, han skal udføre. Jeg kender nemlig en... Jeg har en hjemmeside, hvor han... Nej, han gør det bare over Steam. Ja, men han kan... Jeg har stadig en... Hvad hedder det? Ja. Den her skal han bruge til at ansøge med på Steam. Og så du bestemmer bare selv alderen. Og du har haft den her. Flyver vi? Ej, det var med i dag. Det var sgu nej. Det er den, den og den her. Den her. Den her. Hvad var det? 13 år, hvad mener du? Altså, når man tager toxic, bliver hurtigt surligt, har over 10 morgens problemer på fungen, hvis man ikke kan følge med i samtaler, irriterende over for folk, hvis du mumler, bare ingen respekt, ingen ærlig respekt. Er du med ikke kender,
Og du kan godt bare ændre nogle af tingene, hvis du vil. Men det var en af dem. Men jeg kan køre. Nej, jeg kan ikke spawn den. Kender du de der helikopter? Jeg har fundet en båd, der kan køre med tanks på vand. Jeg har fundet en båd, der kan køre med tanks på vand. Åh, cool. Men ved du, hvad den også kan? Helikopter! Ja, det kan også. Men den her helikopter kan selv flyve over det hele. Og den kan også køre på vand. Så. Ej, Lukas, du mangler nogle tanks. Du må ikke flyve hårdt ind i den. Lad være med det. Ej, jeg kan køre på vand også. Den her båd, den har det hele. Den kan bare det hele. Den har også en gun. Eller skal jeg så... Jeg skal ikke sige, at jeg støder på den også. Nej, fordi så går den i stykker. Men det er ikke på den, og så får de der skete et eller andet med den. Den er brugt. Og du skød i appen. Skal vi ikke sige det? Det er svært at dreje med den her. Jeg vil ikke sige det, Lukas. Jeg skal lige over have min tanks på. Jeg skal lige have tanks på. Ja. Der var lige hvad er der? Fuck, det er cool egentlig. Jeg får lyst til at skyde på den. Ja, den er så i går. Ja, jeg får bare lyst til at tage et skud. Men jeg skal lige over have tanks først. Toxic bliver hurtigt sur. Nej, jeg bliver aldrig sur. Har over 10 warrants, nej jeg har ikke en dårlig, men har en fin lokalpunkt. Hvis man ikke kan følge med i samtaler, kan man sagtens følge med. Hvis jeg er over for folk, der skal meget til. Hvad? Kan du sende den til mig? Jamen hvorfor, du har lige aldrig sagt alt til dig? Åh ja, jeg vil bare gerne lige sætte os læse den, lyder ret sjovt. Men jeg overgår ikke. Jeg vil også kopiere det hele, så. Jeg har ingen respekt for, jeg har en meget stor... Jeg har med den. Ups, det var sæk. Men du har ikke sendt mig den rigtige. Nej, det er fjendigt. Det er fjendigt. Jo. Nå, jo det er. Hvad? Det er fordi jeg kan ikke sende det. Okay, okay, det der. Jeg sender den, hvis jeg får den hende så meget. Okay, kan du bare skrive hans Steam ID til den der mennesker? Eller joiner han? Nej, jeg ved ikke hans. Eller joiner han bare? Jeg tror, han joiner nok. Men må jeg prøve at skyde den der båd? Nå, ja. Det skal lige tænkes på, glemte jeg. Jeg skal bare lige have den spawnet i vandet, sådan til den vender rigtigt. Også sådan, så båden du først kan komme på. Tænkes den. Åh, oh, det var bare komme på vandet også. Epic fail. Lad mig med... Nej, pas på! Jeg tror faktisk lige en lille tur. Og sindssygt, den er buggy. Så kører jeg den bare i vandet. Ja, det her bliver et fail. Det var sindssygt, den er svær at styre den her. Det siger du ikke, det er okay. Den her heller. Okay, er du klar? Nej, den er i vandet. Den gider bare ikke. Kom ordentligt. Jamen, jeg skal lige læse. Bliver hurtigt sur. Jeg skal meget til. Har over 10 runs, 7 runs, dårlig mikrofon, fin mikrofon. Hvis man ikke kan følge med i særlig, kan sagtens følge med. Irriterende over for folk skal meget til. Hvis du måler meget, snakker helt så. Ingen af dem respekt har masser af dem respekt er respektabel. Skal det være, ja? Han kan starte ud med mod, synes jeg. Okay, jeg skriver lige at... Det er for mod i starten. Godt, så skal jeg finde nogle tanks. Jeg kan bare spawne en attack-helikopter. Jeg spawner bare attack-helikopter. Jeg
er bare en attack-helikopter, der er på. Ja. Der er en attack-helikopter på. Den her helikopter er en død, for at se. Jeg kan ikke engang flyve den mere. Så den helikopter er dårlig. Snip ned for at løbe. Så ikke ser vi, så sørger jeg. Nu sørger jeg over på den anden side. Hå? Det er Lukas. Mhm. Ja, der kommer her. Er den faktisk let at styre? Ja, den her er meget let at styre. Er det ikke piletasterne, du skal bruge? Nej, jeg skal bruge andre. I der andre, hvor der er sådan tal, hvor... Mange er der inde på server. I en niveau... Lukas, jeg får nu ud af, hvordan man... Åh, der er fundet ned. Åh, okay, jeg får nu ud af, hvordan man... Hvordan styrer man den? Du bruger... Ved du, hvordan man får din køer frem? Nej. Piletasterne, eller ikke piletasterne... De er der tallene med... Tallene med... tallene med pil. For at teste det. Og så brug krydset på den. Nej, det kommer op, og så enter. Det kan tage lidt tid for mig. Nej, jeg kan ikke finde noget af det, jeg er mongol til. Næh. Oh my god, what the fuck? Hvor er du henne? Lukas? Lukas? Okay. Og så, jeg tager den fri! Oh shit! Tager den fri! Oh, den eksploderer! Den crashede! Oh no! Nej, vi sagde, at jeg skudte den ned, når du fik den op i højde. Så blev den skudt ned. Jeg prøver at invite nogle af mine venner igen. Okay, jeg kommer ind nu. Vi sætter rumskibager 5, 4, 3, 2, 1, nu! Ej! Kører den forkerte retning! Nej, de er ikke for anfåsen. Det skal de være. Hvorfor bliver det ikke? Jeg skal lige finde dem et sekund. De spawner ikke underfrozen lige til. Åh, shit, rumskibet, de går i stykker. Det er rumskibet i stykker. Ja, der er nogen, der falder ting. Der falder ting ned fra luften. Fra den. What the? Den er ikke forbedret. Nej! Det er aldrig deroppe i rummet. Nej! Vi har det her tilbage. Okay. Der! Er det her virkelig det her tilbage? Okay, jeg vil tage mange penge for det. Ja, en sekund, jeg skal lige finde raketten. Og man kan sidde herinde. Jeg tror nok, det er noget med, at du skal invite ham, for han faktisk ikke kan join. Nej, så godt gør det. Gør du ikke det? Jeg inviter bare med nu. Jamen, så kan jeg også join på den måde.
Lukas, den kommer efter dig! Lukas! Lukas! Der kommer jo, Lukas! Jeg hoppede ned. Jeg prøver at spawne den igen, fordi jeg vil først igen se, om jeg kan ramme den. Jeg fyrer den her sted, og tager jeg to ringo! Ej, vent, den gad jeg ikke fyrer, vent lige. 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Pis. Jeg kan bare høre alle eksplosioner, der sker inden. Det er irriterende, vi ikke kan nå at ramme den. Vi skyder altid for tidligt. Okay, jeg affyrer to raketter den her gang. Jeg har fået... Hello, Lukas? Der var en raket, der faldt. En masse. Eller, Lukas? Ja? Kom her! Kør farlighed! Nej, stop, Lukas. Nej, den sprang ikke engang. Stop, lige stop, Lukas. Jeg gider ikke det her med. Okay, den flyver bagover den. Hvad er der, der skal være med? Kom her. Der skal være flere mennesker. Fordi vi skal bare lige slappe de andre biler. Er du klar? Vi drejer! Åh, oh, Lukas! Der drejer vi! Nej, Lukas! Ej, vi det var ellers sådan en sjov. Det her er en hjemløb. Klar? Kom nu, der sker min hjemløb bil. Åh, what the fuck? Oh! Hjemløb har fortjent at dø. Åh, det er fint. Ja, fik se, vi er. Godnat. Nej! Hjemløb! Åh! Der er bare eksplosioner over det hele. Noget i vandet! Åh, den kan køre. Åh, den flyver. Du er i vandet. Jeg kan ind og ses, hvis jeg rammer dig under vandet. Held og lykke. Nu er du tæt på. Fuck, den er svær at køre med bordet nemlig. Jeg får den bedste pizza over. Hvor man bruger de her til styrke? Man kan ikke dreje det. Jeg kan ikke få noget at ramme. Joiner han først endda? Ikke lige nu. Helikopter. Oh no. Nej! Den der er til move. Okay, du kan flyve opad nu. Nej, jeg kan slet ikke bruge den. 4 er det 6. Den spawner under vand. Under... Det er 4 knapper. Lukas! Lad mig med at hoppe så meget. Nej, undskyld. Det der var ikke meningen. Det der var seriøst ikke meningen, at jeg ville ramme din bil. Det der mener jeg faktisk. Jeg tror bare direkte. Jeg prøver at se, om jeg kan se ved siden af. Wait, what? For helvede, skifte noget, der jeg skulle til. Vi vil ikke så komme ned nu. Han er ikke til stede. Nå, det er fordi, han skal downloade det her. Mods. Jeg tror, han gik ud for sig. Åh, oh, hvordan han sej. Åh, oh, man kan sidde inde i den. Hvorfor? Hvor er der kamera? Der er kamera på røven.
på jeg kan ikke se, hvor jeg... Det skulle meningen skulle være en tornado-sang. Nå, det var meningen, det skulle gøre til en tornado, så. Lyd. Jamen, de spawnede dumt. De skal spawne perfekt. Det er fordi, den flipper rundt. Jeg tror nok, du skal køre den i ring, så. Jamen, jeg kan kun trykke 1. Jeg kan ikke trykke på andet. Åh, jeg tror nok, der var nærmest ved at ske noget der. Battleship? Uh-huh. Den skal jeg spawne, så kører jeg hele stuen. Hey, Lukas. Du kører med min... vil du køre i min fede øse? En safe car til zombier. Ghostbusters! Ghostbusters! Nej, lad lige være. Jeg vil helst ikke have den gå i stykker. Jeg vil faktisk gerne finde ud af, om den kan have blinket på. Heller, lad lige være, jeg vil tisse noget. Den er ikke lavet til undervandet. Haha, det giver mening. Den er så cool ud. Dumpster mobile. Han har missiler her, men jeg ved ikke, hvad det er. Lukas! Er der missiler i den? Nej, ja. Det er den, der er op. Ja, jeg svæver den lige. Sandsigt, det er højt. Det siger du ikke. Åh, hvor cool! Det er min campingvogn. Har en campingvogn. Hov. Skal jeg slukke døren, når du kommer ind? Vi skal bare lige holde den inde. Nå, for nu er jeg spurgt. Nej. Så.
Okay, jeg skal sidde og se noget tv, og jeg gad det stole. Han var så der. Fej, jeg går lort! Kill him. Stop tornado! Hold shit, jeg sad ikke inde i. Tornado! Okay, stadig ser jeg ikke så godt ud inde i. Okay. Hold det kæft. Min flotte ho. Kan du gøre? Ah, men der er vi da. Jeg føler en båd. Hvad er det min? Hey, jeg tror nok, det er noget med, at man kan sidde to ind. Jeg sidder i hvert fald her. Nej, det kan man ikke. Eller hvad? Tøs. Og det er dem, der styrer, man bruger at lave lidt pizza. Er det ikke piletesterne? Nej, med et tal med pizza. Jeg er faktisk nemmere. Jeg kan ikke gøre det. Jeg gør det, når du står her. Jeg gør dine mikker og tager det. Jeg har været gør det nu. Og man bruger WASD. Bruger man WASD der? Ja. Og tre. Nej, jeg vil ikke sige. Der er sådan noget inde, hvor man kan syre. Eller sådan, der er sådan. Kom, ikke se, vi skal på camping. Det er en campingvogn. Baby, what? Et hus? Med en bil. Det er det, Pisa står. Det er selveste bilen. Ja, så kan vi bare køre på camping. Jeg sidder i den her stol, så jeg vil lige vise det. Det er lige Counter-Strike, ja. Ej, du kører uden mig. Det kom der. Jeg har et sag godt for lidt. Det skal jeg have altid. Nej, jeg kom til at have ud. Ej, hvorfor er der kommet menneske? Hvor er det? Åh, hvor den er sej. Ej, hvor ser den sej ud. Ja. Men hvad er det, du lige fjerner alle access for? Nå, det var bare for... Ej, hvor den her sej! Nå, men det, man styrer den bare med piletasterne. Øv. Okay, kan det ikke lave noget, hvor man faktisk styrer det med tasterne? Og en lastbil. Men det er måske også med piltasterne. Ja. Har den ting inde i? Nej, det har den ikke. Men hvad er det for nogle rangs, vi har? Det er ikke rør, det er den så... Som man... Hvad? Det er den mods enheds... Man kan bare fordi man skal på go to, man skal på bring, man skal på return. Det skal på mod, det er... De skal kunne bande eller kun kick.
Vi skal også gå bande. Vi kan bare ikke bande i det. Vi må ikke unbande det. Vi må ikke unbande det. Så kan vi bare unbande det mod. Han kan mute. Det er mod kan dog. Og så laver vi lidt rang, der hedder mod. Nej, der er en mod der. Nej, oh my god. Ups, forkert knap. Jeg har lavet... Åh, Lukas. Jeg kommer til at klikke forkert. Jeg kan helt hurtigt ændre den. Jeg har lavet... Sådan der, sådan. Ja, nu har vi gjort så... Jamen, nu er den tilbage der, mens det. Prøv mig til mig. Prøv mig, det skal vi ikke have. Ja, hvor gammel... Okay, gammel er du? Nu. Så var jeg ældre. Er du ikke 12? Nej. Nå. Og hvor gammel er han? Han er 15. 15? Mm-hmm. Det tror jeg sgu ikke på. Ja, han skriver. Jamen, det tror jeg ikke på. Han skriver som en 15-årig. Hvor er du henne? Hvad sker der? Jeg kan ikke se min pisse gang sammen. Au. Åh, men de sidder bagved, og så kan... Og den sidder foran, det kan køre. Ej, hvor den her sej. Er det ikke noget med, at den styrer med piletasterne ved den der faktisk? Jo. Men jeg har ikke videre med en piletast, jeg er blevet... Ja, er din pil, gør din piltaster heller ikke, til du kører i ring? Jo, jeg kan godt køre fint nok. Går din person ikke i ring? Jo. Mm. Jeg er vant til det. Ej, hvor den her sej, jeg kan godt lide den. Jeg er vant til det. Jeg kan køre den ikke op med det. Fuck, hvor den her sej, mand. Ej, den her vil jeg gerne prøve at affyre. Sejt! Ej, what? Er det sådan en... Hvad? Fuck! Og den styrer helt af sig selv. Den styrer bare op af jer. Så virker den ikke mere. Hvorfor? En kæmpe væg. Hvad er det, en kæmpe væg? Det er faktisk et batteri i det. Ikke engang løg. Ja, nu skal vi... Au, for satan. Det her står på russisk. Så er så Adad åben. Og hvor pladser vi er piger der? Hvor, det her det er ikke været piger. Det er de her her når vi er. Jeg slår i det her så.
Nå, jeg kan ikke tænde lys, den der. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, hvem er den første, der er på scenen? Det er mig. Lad os prøve godt op. Ej, er I klar alle sammen? Jeg skal lige sende det frem. Er I klar til det sygeste? Jeg har ikke... Okay. Ej, det er fint. Hvor hurtigt er alle til at løbe? Hvad skete der? Altså, er det en bombe? Jeg sad der i bombe for sin skove. Det gør det! Nu har du kunnet den her også sidde. Så jeg skal lade være. Hvorfor? Jeg siger, at lave mit eget sted her. Jeg prøver faktisk at lave et sted, hvor jeg har det selv, faktisk et arbejde. Kan du ikke spørge mig til mig, så jeg kan lege med? Men du kan bare dupe den. Så skal jeg ind og gøre. Du kan jo ikke save dem. Nej, det ved jeg godt. Og så planter jeg lige en bombe. Alle sammen! Sid alle sammen fast, okay? Jeg blokerer døren. Sid stille. Og nu er showet. Fandt der sådan en bombe her. På muren. Hvad sker der? Åh, cool. Nu sidder jeg lige ved kasse ude. Fuck. Jeg må se det rigtige sjovskab. Han kan kun gå op ad. Ikke ned ad. Eller det er jo... Ej, der springer en til. Ja. Er jeg altså bare... Oh my god, prøv at gå ind. Det er bare det lækkeste i nogen. Fuck, det er sjovt at eksplodere den endnu. Eller må lige plante en bombe så. Altså, jeg har også kørt! En af mine venner spørger, om han må join. Ja, det må jeg. Altså, jeg har også kørt. Jeg kan plante bomber. Vi skal ikke tænke på det. Bomberne gør, at jeg kun skal. Jeg vil plante bomber over det hele. Jeg skal nok finde ud af, om jeg overlever eller ej. Vi har pister, hvor vi kan åbne. Så man skal gøre det her. Jeg har kommet der, så gør. Fuck, jeg skal løbe. Så er der gutter. Skal nok lave det. Ej nu, det gør for mig, det gør for mig. Det er sådan ikke, der er en bombe for mig. Der er flere bomber. Jeg springer også i et pistol. Der er en til. Oh shit. Ej, der er ikke en. Der er en mere. Jeg prøver det. Ej, der er ikke en. Du må have sat en. Jeg satte kun to. Jeg satte også en. Jeg kan ikke sidste gang. Så er der en bombe. Ja. Fordi de er blevet. Ja, okay. Sjøl jeg nu, mand! Hold jeres fucking kæft, der er forstået. Jeg sælger nu! Jeg blander bombe. Det er din ven, og der er stadigvæk det igen. Flashbang! Nå! Så jeg har blandet bombe, for vi har tid. Nu bliver jeg hjemme, når jeg bliver plukket lige i fjæsen. Ja. Eller jeg skyder jo med mine øjne. Fucking, jeg har en auto nu, ja. Og der er ikke fint.
Jeg har en fucking shotgun. Woo! Let's show them. Kom her! Ej! Det lader! Nej, jeg fik den brugt. Hvad er så helt sjovt? Ej, jeg har en idé. Vi skal lade CSGO. Så skal vi ikke være godt nu. Ja, det er det. Og vi kan kun, vi køber kun små håndpistoler. Og plantestedet, det er der og der. Og mit spawn, jeg er gerne med terrorist, så mit spawn er her, synes jeg, dit spawn er derinde. Spawner ind i den her. Og vi ind, lige nu kan vi kun købe små pistoler. Jeg ved ikke, jeg har en lille spil. Nej, jeg skal ikke have den der. Fuck, hvor spil er stor. Ej, det er så stor, og han består før. Holy shit, der er tykker med bag, og vi må ikke sigte, okay? Hvad? Kom med sniper. Vi må ikke sigte. Åh, der er en billede, en billede. Et sekund. Kæle ham. Hvor kan du det, mand? Ej, jeg er det. Fik ham. Skal vi hjælpe ham? Nej. Bare lad ham, nej. Bare lad ham spawn til. Fuck, vi hjælper mig selv. Du skal ikke spawn stå på efter sådan, og husk det. Nej. Han har et fem op. Jeg har dræbt ham. Nej. Vi undhjælper bare alle. Jeg har sagt, at han ikke skal spawn shot på. Han må ikke lære noget sådan med os, okay? Han må ikke lære noget, der kører sig søger. Nej. Jeg ved ikke, om jeg kan defuse på det. Jeg tror ikke, jeg kan defuse. Nej, så siger vi bare, at jeg ikke må. Jeg vil have en glok, fordi den spawner jeg nemlig op med. Ja. Så kan jeg nemlig også købe et andet våben. Hvor vi? En sekund. Det er godt, at jeg skal åbne for mig sejr. Ja, jeg vil også gerne have mine egne, hvis jeg skal åbne. Det er bare sådan, at vi sejrer. Just a skill kniv. Ja, jeg har en... Jeg har en dobbler fade. Det er begyndt. Vi må ikke sætte det hos dig. Det er så fint, at vi må bare få det. Må vi også sætte dem ind? Fuck, jeg skal med USB her nu. Ej, vi må gerne sigte. Ellers er det svært. Men ikke med maskingevær. Nej, nej, ikke med maskingevær. Det er nemt. Det er nemt bare med. Wow, det er som det samme fuck. Fornær, hvis man har AV, fordi det er det letteste. Jeg har undgået det lige. Jeg har undgået alle. Nå, okay, han kører rundt i en bil. Hvor er du henne? Okay. Men jeg skulle jo have 400. Kan du jeg sikre, at jeg spiller sådan en... Fuck. Ikke vand. Piss. Faktisk rundt her, vundet. Og vi må kun købe maskingevær. Ja, du, okay. Vi har ikke rød allerede i den her runde til en AV i hvert fald. Nej. Okay, så jeg spørger. Jamen, køber AV. Det er fint. Godt, så er vi begyndt. Ja, jeg går lige med min kniv i hånden, fordi jeg skal lige være ud. Ej, det har jeg ikke. Og så, lad os lige klare, at vi begge to livestream, når vi... Det var en med en. Så i dag skal vi livestream herinde. Det er skovsøver. Så ser vi, at vi kan flække ham her, der hedder. Nej. Nu ser vi mig ikke sikre, hvad vi skal gøre. Jeg tror, jeg skal sætte det på. What the fuck? Det er ikke flækker.
Helt snydt. Hvor mange fucking liv har du med dig? Nice. Okay. Hvad får du på? Hvornår kommer ham der ind den første Jonas? Jeg kan ikke høre ham. Han brugte alle de her tæt på dig. Han er tæt på mig. Jeg kan godt høre ham. Det kan jeg ikke. Det er godt, jeg gjorde dig, at du ikke kommer til at høre ham. Fuck du, jeg går hurtigt, mand. Jeg holder bare mit knub. Det er ved med at klikke. Jeg kan ikke høre, hvad jeg siger. Shit, mand. Det her må være umuligt at gøre, CSK. Jeg bliver bare ved med spam, ja. Hvor er jeg med din knip? Ja. Okay, hvor er du henne? Har du ikke fundet mig nu? Ved du nemmere, når Jonas kommer ind? Det er bare ikke for ham ud af vejen. Nå, SSG 08 har du. Ja, det er skam. Nå, okay, der er lige ved han. Endelig. Nå, han skal spille for det der. Hvor er du henne? Du ser mig ikke flyve rundt. Det gør jeg faktisk heller ikke. Sig, hvor du er, du må ikke plante. Det gør jeg heller ikke, jeg har ikke bomben. Det er ikke camper eller noget. Jeg skal væk, jeg skal væk. Jeg har ikke været fucking sikkert. Fuck, du har. No-scope! No-scope! Du rammer mig først med no-scope. Og det er også en våben, og det her nu. Jeg behøver dig jo faktisk i mit våben, så om løb i næste runde har jeg råd til våben. Er det alle våben? Vi siger bare, vi tager bare hvad for et våben, hvad vi har. Vi tager bare. Det er vi kan ikke fortælle alt penge af det. Jeg skal have den her med... ...Lassheimer, og jeg er klar. Okay, så begynder vi. Og det er mit smidkort. Og jeg ved ikke, hvad man kan det. Jeg bliver bare ved med spam her. Ja. Jeg tænkte bare, hvorfor kæmper du det? Fordi det er bedst med Noah. Det er jeg bedst til med Noah. Kom her! Selvfølgelig gør du det samme. Jeg har ikke en fanobe, altså. Jeg har også mulighed at spille med mange spil. Og vel, jeg vil have det så ikke der nu. Og jeg er klar. Det er jeg ikke. Sådan er nu, ja. Det ligner guns for et spil, der har Left 4 Dead. Men sådan, jeg kan lave nogle one beat. Gør det samme nu. Oh, der er blod. Fuck, jeg dog ikke det. Altså, så er den også svær at skyde. Du mener! Du er så pænt! Ja, jeg tror, at jeg lover, at vi har taget den op. Ja.
Nej, jeg kunne faktisk lige ville tage et shot for det, oh my god. Er du klar? Nej, jeg skal have lidt vundet. Jeg er klar. Nå, altså, vi skal jo tage nakker. Hvad for et våben skal jeg have? Jeg tror nok, jeg tager det her. Og vi har facecam på i dag. Jeg kan bare ikke putte på, fordi det skår, jeg skal være særligst. Men lidt. Vent, jeg skal lige tjekke nu. Sådan der, nu er jeg klar. Nu er jeg klar. Du kan da våben på, hvor den er den her kamp. Åh, fuck! Den var lige foran mig! Den var lige foran mig! Jeg kan få flash friends. Jeg vidste jo, at jeg havde det samme våben. Ikke sikkert, jeg er nødt til at vise dig noget. Jo. Hvor er du henne? Jeg står her. Hvor? Jeg er her. Der er her! Nej, lad være med skuden. Den flade, prøv at se her. Jeg er inde i gangen. Flashbangen var her. Jeg står her. Jeg kigger den vej, men jeg bliver stadig ikke flashe. Er du klar, Lukas? Er du klar? Au, Lukas, hvad er der? Jeg lige... Bare gengæld for sidst. Jeg gider ikke alle de her fucking ting på igen. Du kan nå. Gengæld for sidst. Jo, tak. Er du klar? Nej. Ja, nej, jeg er klar. Sådan, nu er jeg klar. Jeg skal lige have min... Og jeg ved jo, hvor de spawn er. Ja, au! Big spawn game! Åh, oh, man skal have godt til at sko. Det står der ikke i reglen. Det er ikke rigtigt, jeg ser på dem. Jeg ser... Au, så nu. Oh my god, jeg er klar igen. Det er jeg ikke klar. Åh, jeg får Elsa i øjnene. Jeg er klar. Fuck, jeg var kæden af dårlig. Jeg har ikke noget sigte jo, jeg ved ikke hvad jeg skyder. Ej, så bruger jeg bare AWP, fordi jeg var kæden der ved. Du kan ikke bare skifte. Ja. Jo, jeg kan godt lade køre for shoppen igen. Ej, nu kan jeg ikke færre min fucking AUG, er der ikke nogen? Hvis jeg kan få min AUG. Så må jeg skifte SG, eller SG. Ja, det må du gerne. Scout må du gerne skifte til. Så skifter jeg til Scout. Den er lige højt god nok. Som om jeg ikke kunne se dit hoved for mig. Ja, hvor du gør, jeg venter bare til at få frem. Ja, hvis jeg valgte det, så gør det her meget sjovere. Nå, jeg kan sætte mig. Har jeg kastet alle mine flashes allerede? Jeg rammer jer. Ja, du rammer rimelig godt. Jeg rammer også godt i tæsket. Er du hacker? Nej, jeg er vant til at bruge scout. Du bruger så meget scout i tæsket alligevel. Jeg er ikke rigtig til at scout. Oh my god, jeg klarer noget. Jeg er vant til at bruge scout nogle gange. Jeg er klar.
Den der skal jeg have til. Seriøst, jeg griner, hvis du tager skavt igen, at du går ud. Jeg griner, hvis du tager AD, og du dræber mig med det. Er du klar? Nej, jeg skal lige have min kniv. Og nu er jeg klar. Og mig og skal se, om vi kan flække ham her. Ja, jeg ved, hvad han prøver på. Hvad? Vent lige, vent lige. Sådan der. Jeg købte to flashbangs, og det er for nemt. Nu prøver vi det igen. Ej, jeg er så stuck. Oh my god. Ja. Jeg kan, du klar. Okay, vi må kun bruge taser nu. Nej. Jo. Det det gør jeg. Jeg bruger kun taser og... Og den her. Jeg er klar. Jeg er ikke klar. Nu er jeg. Nu har jeg sagt, vi skal lege den der igen. Nej, nu er det spildt. Så er det den måde, vi skal lege på. Jeg kan ikke finde vej. Væk! Hvor er du? Jeg er stadig i verdenen. Lukas! Nej! Jeg kan ikke finde ud. Jeg er klar. Ja, jeg er klar. Den næber du bare. Jamen altså, jeg prøvede at ramme mig, men det lykkedes mig så ikke. Jeg næber du bare lige igen. Nu skal jeg ikke få landet igen, jeg gider ikke der. Jeg kan ikke selv falde ud nu. Jeg ved! Jeg vil sørge for! Tag mit flaske! Jeg vil sørge for! Så jeg må dog, men jeg vil sørge for! Ej, nu kan du stoppe! Jeg vil sørge for! Det er bare 2 minutter. Det er 2 minutter, jeg har gået. Kom nu, jeg så sørge for! Så nu, jeg er allerede oppe på sofa. En vød! Jeg kan søge, jeg ved ikke,
Jeg kan seriøst ingenting se. Er du klar? Er du klar? Det ved jeg ikke. Jeg er allerede oppe på stoffer. Hvor er du kæmpe? Kom nu bare op. Du vil gerne have mig op. Nu må du stoppe, mand. Jeg er allerede nok på stoffer. Ved du hvad? Jeg skal ud af det her hul. Jeg skal. Og så er jeg herinde igen. Nu tager du pæls på mig. Nu må du tage pæls på mig. Jeg er herinde igen. Jeg kan ikke finde ud. Jeg kan ikke finde ud. Stop! Oh my god! Jeg er allerede nok på stoffen. Jeg venter på dig herinde. Værsgo! Nej! Nu var du så med alt det stoffer, mand. Har jeg ikke allerede fået nok stoffer? Mere! Ej! Mere! Mere! Det sagde jeg, at jeg skal med herinde til kæden. Det er sjovt i det. Så kan jeg nemlig være sådan en kælderklavn. Var det ligesom som om, du så en kælderklavn? Ja, det kom bare med, du var ingenting. Jeg var bare ikke så chok. Jeg vidste nemlig bare, hvor du var. Oh my god, jeg har aldrig fået sådan et stort chok. Fucking forstopper! Ej, nu er du helt derovre. Hvad er du? Hvad er der ikke derovre? Og det... Stop! Åh, jeg ser dig! Jeg kan ikke se! Jeg er allerede nok på stoffer! Jeg kan ikke se noget! Jeg er inde i mørket! Øj! Ej, det der var sjovt! Haha. Skal vi ikke gå derned og gøre det igen? Og du må kun bruge flash. Vi sagde, at du skulle være dernede med dit lys, og jeg er en kælderklovn hernede. Og jeg må kun bruge flash, eller hvad? Ja, du må kun bruge tre flashes. Og så må du kun bruge dit lys. Det gider jeg ikke. Okay, så må du bruge 20 flashes. Og det er der nemlig lang tid, til du mister. Jeg vil have uendelig. 100. Ej, nu må du stoppe. Uendelig. Ja, men så flasher du bare hele dagen. Det er da meningen. Jeg kommer! Du må ikke skyde. Det er ligesom som om det er små børn, der skal ind i en tunnel. Jeg er bange, jeg kaster noget dernede, så jeg måske... Pia drenge, vi skal bare kaste noget hernede. Vi har lavet den der hack, hvor vi havde en flash. Hvor kommer ned? Og se, hvad der er hernede. Jeg skal hernede. Du må ikke tænde en bytte, hvor jeg er. Okay, nu skal jeg. Oh my god. Oh, fuck, hvor er du hen, mand? Jeg kan ingenting. Det er ikke mig. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg kan blive op, der er lidt scary. Men ja, fem håb, hvis det er bad. Kan du seriøst ikke finde op? Jo, jeg kommer op igen. Jeg fandt vejen. Nej, du flyver. Nej, jeg kan ikke se spotten. Jeg kunne godt se, nu hvis du... Jeg så, at jeg godt kom op i jorden. Okay, så du får lov til at slå mig en gang, så. Du får lov til at skyde mig en gang. Et skud. Et skud får du lov til at give mig. Hvis jeg kan finde. Kom. Ja, et skud. Jeg trykkede en gang, det finder. Jeg ramte i luften. Nå, går der ned i din hule igen. Ned i min hule og kæde mig. Jeg kan se granater og sådan noget. Nej. Nej, vi lader den mission igen. Ja.
Jeg var fucking bange for at gøre noget. Så min mål er min... Kastgranater og to animer! Fuck, godt se dig. Putin, du må ikke bruge det til at se mit navn. Jamen, jeg lyser her, jeg kan ikke. Wow, wow, wow! Wow, jeg kan ikke se, hvad jeg kan gøre. Jeg er faktisk rigtig bange med det. Hvor er han? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Oh my god, du er lige der! Please! Oh my god, det er så fine. Jeg kan ikke finde skid. Det er ikke vildt. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Det giver jo mening, når du flasher dig selv. Jeg er helt seriøst, jeg er helt vildt, jeg kan ikke se. Det giver også mening, når du flasher dig selv. Ja, jeg ved, du bare kan den flash. Jeg synes, min skærm er helt vildt. Det går ikke væk. Jeg kan bare fucking tage splashes. Det er det eneste fucking bad. Det gik væk. Jeg kom op! Jeg overfor! Jeg kom ud af jer med 10 liv! Jeg var ude igen. Se one more! Splash. Jeg vidste, du ville komme, så jeg stod faktisk lige bare og ventede på dig. Oh my god! Vent lidt. Jeg kan slet ingen se, mand. Min skærm var hvid i fucking lang tid. Ja, det er jeg flasher. Så lader okay, jeg skal lige finde det hullet igen. Ho! Ej, okay, så bliver jeg flashet igen. Ja. Ah, nå, så er jeg klar. Ej, okay, det er ikke fair. Men jeg kan se sådan en lys på mit skærm. Og jeg kan se, hvor jeg var sidst, hvis jeg gør lige. Hej, Lukas. Fuck, jeg tager min granat. Jeg har dårligt hoved! Hvor er du? Hvor er du? Okay, og der er du. Og det gode ved er, at jeg kan nemlig se dit hoved derinde. Ja. Nå, ja, så kan politiet jo se mig. Flash him!
Politi! Ej, okay, så bliver jeg faktisk lige præcis flashet der. Så står du her, hva'? Okay, jeg lige bare... Åh, oh my god, jeg er på kæmpe! Oh my god. Er I sikker? Åh, jeg er ude! Åh, oh my god! Nej, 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 ja, men Krishna er for længe. Du var tæt på. Shit, du var tæt på. Det er det. Chok. Det var spejl. Ej! Ej, gå ind i stedet. Skin i stedet. Vi er ramt. Ej, ej, ej. Du kan ikke op, du kan ikke op, du kan ikke op. Ej, jeg smiler. Så! Ej, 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 ej. Hvad er det godt for dig? Nej! Kom her! Ikke tving mig til at komme ind! Jeg gør lidt ulyst den. Ja, for jeg er på tid. Du fænder mig aldrig. Jeg må faktisk ikke hovedet sådan lidt sådan lidt. Hvor er du? Oh shit, du er tæt på mig nu! Jeg skal mig! Shit, du er tæt på mig! Det er der det er ikke et meget chok. Nope. Oh my god, jeg har det. Lækker du der ned? Wow. Nope. Fuck, det er svært at ramme der.
Oh. Hey! Fuck, jeg er svært! Bruger du Nova? Shit! Tak. Nej, du må ikke få godt. Du må få taser. Du må få taser, jeg kan rundkøre mig. Jeg gør nu bare ned på jorden. Jeg ved ikke, hvor jeg siger til dig. Ikke! Nej, se vi her. Du fløj. Det er da tændt. Jeg ramte mig. Bitch, du fløj! Ui! Fordi du skyder bare ind i det sorte, uden du ved, der er nogen anden. Du vender dig i gang! Nej! Det er jo ikke. Det er for lidt. Lidt der. Yes! Det var sgu ikke for tæde. Det var da ikke for tæde, jeg fik. Kom da. Hvad er du flyver. Der går! Skal jeg fucking kaste en flashbang igen? Flashbang? Pas! Du lukkede døren, men du fik mig! Jeg ramte dig? Jo. Oh my god, jeg er heldig, jeg skød bare. Jeg skød bare. Jeg skød bare. Jeg håber, du kan finde ud af at svømme. Nej, vi er fandme hinanden. Jeg håber, du kan svømme. Kom med mig. Hvor er vandet? Hvis vi kan finde ud af... Hvor er der? Fuck nu. Nej, jeg mistede. Nej. Jamen, hvad er i vandet? Ikke se mere. Jeg sidder fast. Vi skal hen i vandet. Vi begge to skal i vandet. Og hvorfor er jeg herinde? Så fast! Ja, siger du ikke. Tak! Ah! Så, værsgo. Nej. Hvad er der skriver til mig nu? Ej! Ej! Kunne lige lægge. Har du mig stadig? Ja, jeg er fri. Nope. Fuck, jeg kan skrive. Piss os. Og nu ved du, hvad jeg vil. Fuck. Ej.
Gider jeg ikke mere. Gider jeg ikke mere. Selvfølgelig skulle du bande. Men jeg bandede ikke, jeg gik bare ud. Selvfølgelig. Nå, jeg vil hellere spille noget CSGO nu. Jeg vil også spille noget andet.